Velkommen til Synshandicappedes teknik, hjælp og anmeldelser. Apple afholdte event den 18. oktober. På det her event, der lancerede de nogle nye produkter. Og i denne her optagelse vil jeg gennemgå de to, eller hvad skal vi sige, tre nye ting, som de kom med. Hvis vi starter med det, så lancerede de her nye AirPods 3. Det er jo så efterfølgende til de første AirPods, der kom i 2016, og så efterfølgende med AirPods 2, som fik håndfri Hey Siri tilgængelighed med et trådløs opladningsetui. De nye kommer til at ligne AirPods Pro ved, at de her stemmer, de her, der går ned langs ørerne, de bliver kortere. Det er så stadig ikke med silikonepropper, hvis det går i ørerne, så det ligner dem bare uden silikonepropperne. Styringen af medieafspilning, eksempelvis når vi hører musik, hvor vi kender det fra AirPods Pro, hvor vi trykker en gang på de her stemmer, eller to gange fra næste, eller tre gange på forrige spor, og holder inden for at aktivere Siri. Det vil vi også få her på AirPods 3, men de har selvfølgelig ikke aktiv støjreduktion eller transparent lyd. Så der kan vi ikke trykke og holde ind. Der er kun mulighed for Siri eller ingenting. De får så en understøttelse for det her adaptiv EQ. Altså adaptiv EQ er jo, hvor den går ind og indstiller efter den her måde, som det ligger i trykket på dit øre, hvor den indstiller lyden efter dit niveau. Det er ikke en equalizer i, hvor den vælger inde i Apple Music's indstillinger. Og så får de understøttelse for det her rummelige lyd, eller på engelsk special audio, og det synes jeg er helt fantastisk, at den får mulighed for det. Og så får de desuden en IPX4 vandcertificering, eller en certificering. Det betyder, at de er sved- og vandafvisende. De er ikke vandtætte, men de betyder, at du nu kan bruge dem 100% til at træne med og gå med udenfor i regnvejr. Og det synes jeg også er fantastisk at læse. De får også i det her opladningsetui en MagSafe-kompatibilitet. Så betyder det, hvis du har en MagSafe-oplader, så kan du lægge dem på den, og så er du ikke i tvivl om du har lagt dem rigtigt. Og det synes jeg virkelig, virkelig er smart. Og jeg har selv en MagSafe Duo-oplader, og bruger også til at oplade min AirPods Pro på, men der er jeg ikke altid sikker på, om jeg har placeret dem korrekt på det sted, hvor den skal være. De får 6 timer batteri, når du har dem i ørerne og lytter. Og etuiet har op til 4 ladninger yderligere, så 24 timer. Og tilsammen, hvis det hele er fuldt opladt, har du 30 timers batteri til at høre musik. Det er selvfølgelig med lydstyrken sat på 50%, det her sat ud fra, men det er stadigvæk fuldstændig vanvittigt med op til 30 timer med et opladningsetui, der er opladet fuldt ud med 4 opladninger plus AirPods'ene i sig selv. De kan købes og forudbestilles nu til en pris på 1.549 kr. Jeg synes egentlig ikke, prisen er ret voldsom i forhold til, hvad det er, de kan. Og de skulle gerne kunne leveres allerede næste uge, hvis du får forudbestilt i tidens nok. AirPods Pro, hvis du køber dem nu inde på Apples hjemmeside, så får du også dem med et MagSafe opladningsetui. Lige nu kan du ikke købe det her opladningsetui til dine AirPods Pro separat, men må ikke det vil komme på et senere tidspunkt. Synes det vil være mærkeligt, hvis ikke, men man ved aldrig. Så kom der også to nye MacBook Pro-modeller i går, som de fremviste, og dem var jeg rigtig, rigtig spændt på at høre, hvad Apple kom ud med. De her M1-chips, som de lancerede med Macs'ene i går, deres egne chipset, som de lancerede sidste år med MacBook Pro 13-tommer-modellen og MacBook Air-modellerne, og Mac Mini'en og iMac 1-24-tommeren, får nu en opgradering, så de nu hedder M1 Pro og M1 Max. Og M1 Max er så også den kraftigste af deres chips. M1 Max-chippen er dobbelt så hurtig eksempelvis som M1 Pro-chippen, som også er en kraftig en, men den er 6 gange hurtigere end M1-chippen, og den har folk jo også rost rigtig meget, den her M1-chip. Men M1 Max er virkelig et bedst inden for chip-processorkraft. MacBook Pro-modellerne får så også et nyt design. Det betyder, at tastaturet får funktionstasterne tilbage. Den her touchbar, som har været meget, meget, meget udskilt i rigtig mange, den forsvinder. Apple har ikke selv forklaret, hvorfor, men jeg tror godt, Apple selv ved, at vi, som interesserer os for det her produkt, så til mange godt kan regne det ud. Det betyder så også, at funktionstasterne er tilbage. Og de får også nogle nye funktioner, eksempelvis får vi en funktionstast for Siri, for diktering, for forstyr, ikke og spotlight. Og Touch ID i stedet, den bliver ligesom mere taktil at mærke,
Så det er jeg også meget spændt på selv at få set. Og tastaturet, det bliver så også helt sort. Det lyder rigtig godt. Der kommer nogle forskellige porte på den her, de her MacBook Pro-modeller. Der kommer en 3 Thunderbolt USB-C-porte. Der kommer en SD-kort-port, en HDMI-port. Dog kun med HDMI 2.0 har jeg læst mig frem til, og det undrer mange, da det nyeste inden for HDMI er 2.1. Men der er sikkert en grund, men Apple har ikke intet skrevet om, hvorfor det er det valg. Så kommer den sidste port, og den nyeste port, som er opladning via MagSafe. Så MagSafe er nu tilbage på Mac-modellerne, hvilket jeg synes er helt fantastisk, at det er tilbage. Det er det her, hvor den sætter sig fast med magnetisme. Vi kender det fra ældre modeller. Eksempelvis var min første Mac også med MagSafe. Og det her MagSafe, det understøtter også hurtig opladning, så hvis du sætter din Mac til oplade fra 0% og en halv time efter, så vil den have 50% strøm. Du kan stadigvæk bruge dine USB-C-oplader til at oplade din Mac med, så det er ikke sådan, du ikke kan sætte den i din Thunderbolt, hvis du har en Thunderbolt USB-C-port. Hvis du har et Thunderbolt-kabel, og du hellere vil oplade med det, så kan du sagtens bruge det. Så lancerede de også deres ProMotion-skærme til MacBook Pro-modellerne. Det er egentlig bare Apples måde at sige, at der kommer 120 Hz skærme, altså 120 billeder i sekundet på skærmen. Men det kalder de ProMotion, og det ser vi nu, at iPad Pro-modellen med M1-chippen fra 2021 her i år, iPhone 13 Pro-modellerne, og så nu MacBook Pro-modellerne fra i år, altså 14 og 16-tom-modellerne, har det her ProMotion-display, og så er det også iPad Pro fra 2018 og så frem til 21. Skærmene kører så med det her mini-LED, som de lancerede ved iPad Pro-modellen fra i år. Og så er det en Liquid Retina XDR-skærm. Kameraet får også en opgradering, og det kommer til at få 1080 pixels fuld HD-kvalitet under FaceTime-opkald. Og så får den faktisk, hvis du sådan visuelt på skærmen, så kommer der et skærmnotch, eller undskyld, et notch, hvor den her kameralinse sidder. Men den skulle vist gerne forsvinde i fuld skærm på nogle apps, og det, altså, det vil personligt ikke genere mig, men det skulle gerne kunne forsvinde på sigt. De nye MacBook Pros får også en funktion, hvor jeg virkelig tænkte, wow, de får funktionen for rummelig lyd, hvis man hører musik. Eksempelvis går du ind og hører musik på Apple Music, så vil det kunne afspilles i rummelig lyd, og det er selv, hvis du ikke har et headset på, og der tænker jeg virkelig, wow, og vi er virkelig, virkelig også spændt på at høre, hvis jeg får mulighed for det. Den her model fås i en 14- og 16-tommer model, og de kan købes fra 17.500 kroner og 21.800 kroner. De to standardmodeller starter med 512 GB og 16 GB RAM og har M1 Pro-chippen ombord. Og det er jo så ganske, ganske fine specifikationer til den almindelige hverdagsbruger, altså med 512 GB internt og så 16 GB RAM. Om jeg selv skal have den her MacBook Pro-model, det overvejer jeg virkelig kraftigt. Og jeg ved ikke, om det bliver nu, jeg skal have den, men jeg overvejer virkelig at skal ud og have købt den her model. Lige nu har jeg en MacBook Pro 13 tommer fra 2016, og den er bare blevet sløv igennem lang tids brug. Det er ikke, fordi den i den forstand fejler noget, men den er bare blevet langsommere. Jeg kan mærke det i nogle ting, når det er bestemte apps, jeg skal åbne, så går der simpelthen for lang tid til min tålmodighed vil være med. Så derfor overvejer jeg virkelig, og hvis det skal være en model, så skal det egentlig bare være standardmodellen af 14-tommeren, da den har rigeligt af saft og kraft til mit forbrug. Ja, og det er ganske simpelt. Men det var egentlig lige omkring den her produktlancering, de afholdte den 18. oktober på deres event. Altså, jeg har ikke så meget andet end at sige, at jeg håber, I kunne lide denne optagelse, så I blev lidt klogere på de her tre nye produkter, Apple har lanceret, altså AirPods 3 og MacBook Pro 14-tommeren og 16-tommeren. Ellers har jeg ikke så meget andet at sige igen. Hæng på, så vi ses i næste optagelse. Peace!